Nu ved jeg ikke, hvordan jeg ser ud i hovedet, men jeg føler, at jeg har fået varmen. Og det skyldes simpelthen, at jeg tænker, at jeg måtte hellere komme i gang med at få smidt det her stabilt. Nej, det er stadig ikke stabilgrus. Det er perlegrus. Ud i den her jordet gårdsplads. Dels inden far han kommer tilbage. Så han kan se, at jeg faktisk har lavet noget nu, når han har været så flink at køre det her ud. Men lige så meget fordi, at jeg har nogle lejere, der kommer, eller nogle potentielle lejere, der kommer i morgen kl. 12. Og så skulle det gerne se nogenlunde pænt ud. Plus, at jeg vil også gerne, at det er lagt ud, inden Olfer kommer, så der ikke bliver for meget ballade. For jeg ved, der bliver ballade. Men nu skal vi prøve at se. Det begynder at ligne noget, men jeg vil bare sige, boys and girls, don't try this at home. For det er sindssygt hårdt. Sådan noget grus her, det vejer. I kan se her de gamle, rigtige brosten, sådan nogle toppede nogen, ligesom der er i den gamle by. Det er dem, som Olfer han mener, der er så bevaringsværdige. Og det er de bestemt også. Men når gårdspladsen nu ser sådan her ud, og det er halvvejs kørt ned. Og jeg har altså ikke tænkt mig at bruge, det ved jeg ikke, 30.000 på først at få dem gravet op, og få det hele planeret og vatteret og alting. Og så bestille en eller anden brolægger til at komme og lægge det ud. I og med, at jeg ikke ved, om jeg nogensinde selv kommer til at bo herude igen. Men hvis jeg gør, så ryger stuehuset i hvert fald. Skal jeg lige prøve her også, så I kan se, hvordan stuehuset ser ud. Ikke noget at kæmpe af, som min far han siger, det er jo kun et husmandssted. Og min far han kommer fra en proprietærgård, og det går han rigtig meget op i, at der er en forskel. Men sådan ser stuehuset ud. Rigtig gammel fra 1820. Og i gamle dage, der var det sådan, at der behøvede kun at være et vindue i hver rum, der kunne åbnes. Så alle de her vinduer, så er der kun et, der kan åbnes. Og det er det lige ved siden af døren. Hvilket kan sige, det er lidt træls, hvis man er nede i den anden ende af huset, og det begynder at brænde, så kan man ikke komme ud. Men sådan var reglerne dengang. Men hvis jeg nogensinde selv skulle ud, så skulle for det første, så skulle den her mur her helt klart laves. Men så kunne man eventuelt lave hele det her om til beboelse. Så ville du lige pludselig have været 400 kvadratmeter luksusbolig med sortglateret tagsten, og så skal der selvfølgelig nogle, nogle kanapper ud. 2 på hver side. Og så kunne man lave hele det her gårdspladsen her, det kunne man lave til en rigtig, rigtig flot terrasse. Og så kunne man lave indkørslen den anden vej rundt om gården, så man kom til at parkere deroppe. Eller hvad ved jeg. Man skal også have lyst til at bo herude, fordi det er virkelig ude på landet. Og jeg kan sige en ting, det er, at jeg kommer aldrig til at bo herude alene igen. Aldrig nogensinde. Om jeg så fik penge for det, bor jeg ikke herude alene. Ever. Og et eller andet sted, så lyder det bare så meget mere attraktivt med en penthouse-lejlighed i Aarhus eller i København. Var det egentlig surrealistisk at tænke på, at om 3-4 måneder, hvad er vi nu, marts, april, maj, juni. Om 3 måneder, så er jeg til stort bryllup i Mexico. Og sidder på café i Miami. Og hygger mig. Og lige nu, der står jeg på en gård og lægger perlegrus på. Og for 14 dage siden var jeg i København. For 2 måneder siden boede jeg i London. Ja. Så sætter tingene en lille smule i perspektiv. Men jeg må hellere komme i gang igen.